En usædvanlig lang kold snevinter var optakten til året 2010 på de danske marker. Det positive ved snemængderne var, at plantesygdomme og skadelige insekter havde dårlige vilkår i vintersæden og jorden under snelaget. Mange landmænd havde samtidig en god chance med rydning af veje, mens de ventede på forårsarbejdet. Den strenge vinter tog dog hårdt på markens afgrøder, især vinterhveden, der er kornavlens vigtigste plante. Når sneen, som i store dele af Nordjylland, lå i mere end 3 måneder, blev mange planter angrebet af sneskim. Mange landmænd måtte derfor begynde forfra og så marker om med vorsæd. Sneskimmel ramte også kvægavlernes græsmarker. Sneskimmel er jo typisk noget, der kommer efter en vinter med meget sne. Sneskimmel er jo egentlig en fusarie svamp, som slår græs ihjel. Så og vi har noget her, hvor vi kan se, at det er græs, der er fuldstændig vissent. Og så er det egentlig vigtigt, at vi kommer ud og får det revet op. Fordi så kan man faktisk godt se, at der er nogle grønne spirer hernede imellem. Og det er vigtigt, at de får noget lys, og de får noget luft. Ellers så får vi simpelthen bare plet her på marken, og den bliver så fuld af ukrudt. Og hvis der er noget, som økologer ikke vil have, så er det ukrudt i vores marker. Fordi vi har ikke noget andet at gøre med. Vi er simpelthen nødt til at lave noget forberedende og få kræsset op i det her, så det kommer noget lys ind. Og så kommer de der grønne spirer simpelthen frem helt af sig selv, når det væsen det bliver rykket væk. Så det er vigtigt at få gjort det, så vi har en god græsmark til køerne, så de får mulighed for at æde det frisk græs, som de har behov for. Og det er det, vi laver vores mælkbrød. De fleste husdyr er inde i stallen om vinteren, men der er kreaturer, grise, heste og får, som opholder sig udendørs hele året. Og selv i en hård isvinter klarer dyrene sig fint på de snedækkede marker. Arne Hansen har kødkvæg. Kun en lille del af 56 højlandskreaturer har adgang til et læskur. Resten nøjes med at gå i læ mellem træerne, når vejret er for barskt. Arne Hansens højlandskreaturer bruges hver sommer til naturpleje på hedearealer. Her kan der være langt mellem græsstråene, hvorfor de nøjsomme dyr også spiser andre planter. For eksempel den uønskede bjørneklo. Men når sneen og isen lægger sig over marken, må landmanden sørge for kosten. Jamen, det er vigtigt, at de har foder nok. At de ikke mangler foder. Så de får en ensilage efter ædeløst og halm. Hvor de tager jo ensilagen først og smider lidt med det halm, men der ryger der lidt halm ned. Hos fåreavler Erik Holmgaard går en stor del af de 170 får udenfor året rundt. Han opdrætter hyrdehunde og træner derfor dagligt med fåreflokken. Og får, de vil hellere have sådan en iskold vinter end en varm sommer. Altså, hvis der er noget får, jeg kan lide, så er det rigtig varmt vejr og masser af fluer. Altså, så er de godt tilpas. Det kan man se, så puster de jo. Men hvis I kigger på sådan en flok her, de har det utroligt godt i sådan vejr som det her. Ja. Jan Gram Pedersen har 250 søer, som året rundt får grise i små hytter på marken. Opskriften på en vellykket frilandsproduktion af smågrise er først og fremmest en tør hytte, hvor soen og grisene kan bore sig ned i et tykt lag halm. Her kan vi jo se, hvor meget halm vi har i sådan en halmmåt, når vi flytter grisene ind. Og dem har vi taget ind i går, og der er nok strøget op 2, 3, 4 gange, tænker jeg, i den hytte der. Halmmåtten, de har jo den formål at holde grisene tør og varm, sammen med at der kommer fugt op fra jorden og opad. Sneen og den frosne jord var også skyld i, at udkørslen af gylle til markerne måtte udsættes. Det skete på grund af risikoen for, at gyllen løb væk i grøfter og vandløb, når der kom tøbrud. Jeg tror aldrig, vi er kommet så sent i gang med at køre gylle som i år her, og det har gjort, at det er noget presset nu her. Fordi vi plejer jo tit at starte med at køre ud den 1. februar, men det har ikke kunnet lade sig gøre i år nu.
LandTV fulgte forårsarbejdet hos blandt andet Erik Simonsen ved Randers. Som i resten af landet var jorden på grund af det kolde vintervejr først klar til såning i begyndelsen af april. Og der er også vintersædsmarker, hvedemarker og vinterbygmarker, der skal lappes i, hvor der skal sås vorebyg i. Der. Og når du siger lappes i, så er det fordi, de har været sået før? Det har været sået vejr, før afgrøden har taget skade her i vinter. Såning af korn er en vigtig del af arbejdet, så snart jorden er tør og varm nok. Som alle andre maskiner i landbruget, er såmaskinen også vokset i størrelse og udstyret med moderne teknologi. Såmaskinen er bygget op med, at der er en radar her, der fortæller, om såmaskinen den bevæger sig, altså kører fremad. Radaren den siger, at nu kører vi 2, 3, eller 4, eller 5, eller 10 km i timen. Og så kommer der impulser videre hen til udmaderen, der tager kornet ind fra tanken her, der kommer ned, hvor blæseren blæser det bagud til fordeleren der, der så putter det ud til hver enkelt såskær her. Og hver enkelt hjul her bagpå styrer sådybden for et såskær, så den følger jorden, så kornet bliver lagt lige nøjagtigt i den dybde, at vi har forudbestemt her. 2, 3, 4 eller 5 cm, alt efter hvor dybt vi vil så her. Og det er ligegyldigt om jorden den er hård eller løs her. Spredning af gylle fra husdyrproduktionen på markerne er tæt forbundet med forårsarbejdet. Tidligere spredte landmændene selv gyllen hen over store dele af året, men i dag er det for 85% vedkommende overtaget af landets 600 maskinstationer. Gylle er blevet en meget større del her på de senere år. Her der kører man mere og mere ud og skal have en bedre og bedre udnyttelse af det. Og opbevaringen er jo blevet koncentreret til, at man skal kan opbevare det til stort set et års tid her. Og så kører det ud her, lige når planteren skal bruge det. Og det er også det, der ligger i de miljøtiltag, der er taget rundt omkring, og regler, der er lavet om det, det er, at gyllen skal ud her på et tidspunkt, hvor man kan bruge den, og så skal den fordeles over et stort areal, som ikke har en koncentreret høj tilførsel. Miljøkravene påvirker løbende arbejdet med spredningen af gylle. I dag sker det således med enten slæbeslanger eller nedfældere, for at få gyllen hurtigst muligt ned i jorden til planternes rødder. Det sker også for at mindske lugten og påvirkningen af miljøet med ammoniakfordampningen fra gyllen. Et nyt tiltag i den retning er tilsætning af svovlsyre til gyllen under udbringning. Det nye, der er i det her forår for os, det er, at vi er ved at starte det der syrenanlæg op, der, hvor vi tilsætter svovlsyre til gyllen der, i forbindelse med udkørselen der, for at formindske fordampningen der. Den prisbelønnede teknik kaldes syren, og ifølge Morten Toft fra firmaet BioCover viser de foreløbige resultater, at ammoniakfordampningen under gylleudbredning kan nedsættes med op til 85%. Mobil forsuringsanlæg vil sige, at vi tilsætter stærk svovlsyre til gyllen, og det der sker kemisk, det er, at ammoniak bliver omdannet til ammonium, og det betyder, at vi har en gas, der bliver til et salt. Og det vil sige, fra at ammoniakken fordamper og laver skade, ja, så bliver den til et salt, til en gødning, som bliver der, hvor vi gerne vil den til. Og det betyder, at vi kan spare miljøet for en voldsom mængde ammoniakbelastning, og det er der jo meget stor debat og interesse for i øjeblikket. Forsuringen af gyllen kan ske i det omfang, det er nødvendigt. Det betyder, at svovlsyren kan bruges som præcis styringsredskab i de områder, hvor myndighederne stiller krav om en mindre ammoniakfordampning fra gyllen. Og hvis der også samtidig tilsættes jernsulfat til gyllen, forsvinder en stor del af den grimme gyllelugt. Alle miljøregler i dag er jo baseret på, at vi reducerer lugt og ammoniakemission. Og det her system kan begge dele. Så selvfølgelig skal teknologien anerkendes af politisk, og at den skal ind i systemerne. Men så betyder det rent faktisk, at landmanden potentielt kan ringe til sin maskinstation og sige, kom og forsur min gylle, og så kan landmanden få en miljøgodkendelse. Det er da nemt for alle parter. Den lange vinter og det efterfølgende tørre og varme forår
betød, at der var store forskelle på udbyttet, da høsten gik i gang i juli. Land-TV besøgte Viskingegård ved Kalundborg. Vi er ude at høste spelt, og vi er ved at være færdige med at høste spelt, og desværre så er den her spiret, fordi den har stået herude for længe i vort vejr. Men alt det andet spelt, vi har fået hjem, det er rigtig godt. Der går næsten et helt år fra kornet er sået, til det kan høstes. I løbet af året skal landmanden tage beslutning om, hvornår og hvor meget der skal gødskes, om der skal bekæmpes ukrudt og hvordan skadedyr skal begrænses. Han skal også undgå, at kornet angribes af svampe. Samtidig er vejret altid en ubekendt faktor. Derfor bliver høsten en slags eksamen for landmanden. Det handler om at bjerge kornet så tørt som muligt. Samtidig gælder det også om at høste, når kornet er modent. Her får man karakter for året, hvad der er gået. Det vil sige, at alt det arbejde, vi har lagt i en mark, så får vi resultatet i dag. Det er i høsten, at landmanden skal sikre sin årsløn. Derfor er det den travleste tid på året. Det er en helt fornøjelse, når de sidste to dage har det blæst, og solen har skinnet. Og der sætter man alt på spil for at komme ud og høste. Nu her vi har kørt i døgndrift. I de sidste 3-4-5 dage har vi kunnet køre om natten, fordi det har blæst så meget. Så har vi kunnet skiftes. I starten er det jo super fedt, og det er bare derudad, og vi kan jo sagtens køre 24 timer i døgnet lige i starten, eller i hvert fald 20. Så lige hjem og sove i 3 timer, for man skal også lige have tid til at smage madpakke. Og så er det afsted igen, men det, når man har gjort sådan en uge, så er det lidt hårdt. Det er jo økonomi, vi snakker om, og det er vores tilværelse, vi snakker om. At sige, hvis ikke vi får bjerget det her, så mister vi penge, skal det ikke herude. Og hvis man ser her i baggrunden, så kan man godt se, at der er store arealer, der allerede er trumlet ned. Og jeg vil nok sige, at hvis nu der kommer endnu mere vand, jamen så får vi det ikke med hjem. Så må vi køre ud og pløje det ned, og det er altså ikke det, vi har brug for. Vi vil hellere have det hjem i siloen og sælge det. Behovet for brugbare og rentable miljøløsninger på marken var i det hele taget noget, der prægede debatten om landbruget i 2010. Her fremlagde miljøministeren nye målrettede vandplaner, der skal begrænse landbrugets udledning af næringsstoffer. Helt fundamentalt så er jeg lidt ked af, at der er sådan en stor mistillid mellem landbruget og politikerne. Altså, det kunne være meget bedre og meget mere fordrende, også for Limfjorden og også for den kommende produktion og økonomi, hvis vi ligesom prøver at mødes hinanden og forstår hinanden. Miljøministeriets forslag til nye vandplaner arbejder med en værktøjskasse, der indeholder forskellige virkemidler. 10 meter brede randzoner langs vandløb og søer, ophør eller reducering af vandløbsvedligeholdelse, begrænsninger af markarbejdet, krav om, at der efter høst sås flere planter, der kun har til formål at holde på markens næringsstoffer, de såkaldte efterafgrøder, etablering af vådområder. Fælles for de forskellige virkemidler er, at de alle fokuserer på at forbedre vandmiljøet ved at begrænse udledningen af kvælstof. Effekten i vandmiljøet måles blandt andet ved at se, om den lysgrævende vandplante ålegræs breder sig eller ej. Problemet er jo, at som vi kan se det nu i Limfjorden, så har jeg set en reduktion på kvælstoftilførselen i de sidste 20 år på omkring 25-30%. Og i den samme periode så er ålegræs dybdegrænse reduceret med 1 meter. Vi har skulle forventet, at den skulle øges 1 meter. Jeg tror, vi skal have andre virkemidler i brug samtidig med netop sådan nogle strukturer i Limfjorden. Genskabe de fysiske forhold, som der var engang. Det har vi jo glemt. Det gør vi i vandløbene i dag. Vi har faktisk glemt det at se på det samme i kystvandene og fjordene. Så det er jo det synes jeg er en stor mangel ved de vandplaner, det jeg har set indtil videre. At der ikke er, at man ikke fokuserer også lidt på forholdene i fjorden, de fysiske forhold i fjorden. Det er så stenrev. Ja, tilbage med sten. Der må man jo prøve at sætte kloge folk sammen og komme op med sådan en, nogle måske lidt alternative løsningsforslag, eller et mix. Altså, så kunne det være faktisk et mix af virkemidler for at opnå en god miljøkvalitet, og ikke i dag som et mix af virkemidler for at reducere mest muligt kvælstof. Det er ligesom det er den fejl, vi har gjort.
Kommunerne er allerede gået i gang med at finde egnede vådområder. Fly Enge syd for Skive er med sine 300 hektar det største blandt de 28 vådområder, der er udpeget ved Limfjorden. Grundvandsspejlet i engene er gennem dræning og beskyttet af et dige sænket i forhold til vandstanden i den nærliggende Karup Å. Som vådområde vil vandet få lov til at flyde frit over engene. Umiddelbart er man positiv, og de, der har jord i projektområdet, synes, det er en fantastisk anvendelse af de engarealer. Problemet bliver for dem, som ligger næst efter projektområdet, fordi kan de have den samme anvendelse på deres jord, eller bliver det også til sump? Når vi laver projektet, så laver vi en konsekvensanalyse også i forhold til vandstanden. Og de arealer, som vil blive påvirket, vil også være dem, som projektet omfatter. Så det er jo den analyse, som skal laves i de indledende undersøgelser, sådan at man sikrer sig, at der ikke er nogen utilsigtede konsekvenser uden for området. Landbruget stiller spørgsmålstegn ved virkningen af flere af de øvrige tiltag. Debatten om kvælstof på markerne fortsatte derfor året ud, og landbruget fremsatte alternative forslag om minivådområder, genetablering af stenrev samt brug af muslinger som renseanlæg. Det her, det er et pilotprojekt, hvor vi skal måle ud fra 120 hektar, der kommer løbende igennem grøften her. Der løber vand i den grøft hele året rundt. Det skal vi have igennem den her minivådområde, og så måler vi på, hvad kommer der ind af nitrat, og hvad kommer der ud af nitrat. Og det vil så sige, at vi måler egentlig på, hvor meget luftform i end, der er kommet, vi har fået omdannet den her nitrat til. Så det er spændende. De første, kan man sige, testforsøg, der er, der har man taget helt op til 80%. Så det ser lovende ud. Vi har jo valgt at placere et testanlæg her i opland til Limfjorden, fordi vi godt ved, at Limfjorden det er et meget sårbart naturområde, som altså, har nogle udfordringer i forhold til de virkemidler, der er peget på nu. Og vi kan også omvendt sige, at der er nogle meget store dyrkningsmæssige interesser knyttet til oplandet her til Limfjorden. Så er det selvfølgelig også spændende praktisk, hvordan fungerer sådan et anlæg. Hvad skal der til? Hvor meget jord skal der til, hvis vi afvander 100 hektar? Hvor meget jord skal jeg så lægge til? Kan vi lægge det? Kan vi få lidt natureffekt ud af det? Og der kan jeg se nu, efter vi har arbejdet og fået anlagt det, vi er næsten færdige med det jo. Der skal 1-1,5 promille af landbrugsjord til. Det vil sige, at hvis vi har 100 hektar, vi har drænet, så skal vi bruge 1.500 kvadratmeter. Så det er overkommeligt. Det er kun 1-1,5 promille. Så det, som landmand er det, vil det være et kæmpe perspektiv, hvis vi kun skal lægge 1-1,5 promille til, og så vi kan få vores eget rensningsanlæg. Både muslingeopdræt og genetablering af Limfjordens stenrev kan komme i spil som nye virkemidler i løbet af få år. Politikerne i Folketinget ønsker nemlig at fjerne yderligere 10.000 ton kvælstof fra vandmiljøet inden 2015. I landbruget vækker det bekymring, hvis de ekstra 10.000 ton skal findes ved at skære yderligere i retten til at bruge kvælstof på markerne. Mit største problem det er de sidste 10.000 tons kvælstof, som er defineret endnu. Og hvis man kommer med en generel normsænkning, så får vi et problem. For så kan jeg avle nok foder på mine marker, og så skal jeg enten skaffe mere jord eller reducere i mit dyrehold. Og ingen af de to dele har jeg råd til. Ved Herning besøgte vi Elert Andersen, da høsten af hvidkål i oktober var på sit højeste. Arbejdet begyndte allerede i august. Høsten strækker sig over flere måneder, men kulminerer i det sene efterår. Vi starter som sagt i gang i august med at høste direkte til fabrikken, og det gør vi egentlig. Vi høster direkte lang tid, vi har kål på marken, men fra 1. oktober så begynder vi at høste på lager, og så kører vi hver dag faktisk, og indtil vi er færdige, indtil vi ikke har mere emballage at hælde i. Står der stadigvæk noget kål på marken, jamen så høster vi stadigvæk dem direkte ind til, ja, frosten sætter ind faktisk. Det er rimelig vigtigt, at det skærhold, der går her, de fungerer godt sammen, at de arbejder sammen. Så som I kan se, ham der går enes, han har ikke mange tomme skåle at lægge kål op i. Og hvis ikke han har nogle steder at komme af med hans kål, jamen så stopper det hele jo. Så derfor så skal det egentlig følges godt ad, og den yderste mand, han skal egentlig i princippet kun lægge en kål i hver fjerde eller hver femte skål, så der også er plads herinde. Tak her.
høsten i år ser faktisk ganske fornuftigt ud. Det er nogle pænt store hoveder, vi har igen i år. Og er en rimelig god kvalitet. Der er ikke så meget, svamp på, ligesom det der. Det er faktisk pæn kål, vi får høstet i år. God størrelse, og der er noget vægt i den. Kålen er blandt de afgrøder, hvor der i intense perioder er brug for et stort mandskab på marken. Fra vi starter med at plante, der skal vi være, det er en plantemaskine, der sidder fire mand på, så der skal vi lige være en god håndfuld, når vi planter. Men ellers så kan det stort set varetages af en mand med renholdelse og vanding og gødskning. Når vi så skal i gang med høsten, så får vi jo fat i nogle udlændings som regel, og vi er 10 mand nu til at høste. Det er selvfølgelig også lidt løntungt nu her, når vi høster, men det er selvfølgelig fordi, det er så vigtigt at få det høstet ordentligt. Altså det er faktisk nu her, det er allermest vigtigt. Og hvis vi får det høstet skidt, jamen så bliver det bare noget smadret senere hen. En anden specialafgrøde er juletræer, som først og fremmest høstes i sidste halvdel af november. Langt størstedelen af de 11 millioner træer, der årligt fældes i Danmark, eksporteres. Og det er derfor vigtigt, at de kommer afsted til kunderne i god tid før jul. Jørgen Bertelsen er en af landets ca. 4.000 juletræsproducenter. Siden midten af november har han sammen med sine medarbejdere haft travlt med at fælde årets 5.500 juletræer, så de kan være fremme hos kunderne i både ind- og udland i god tid før jul. Nu er sæsonen ved at være slut, så nu er overarmen der. Men i starten, der vil jeg også sige, der bliver man får en tung træthed. Det går man. Danmark er med en årlig høst på 10 millioner træer Europas største producent af nordmandsgran. Langt størstedelen eksporteres til især det tyske marked. Når du har haft en skade i toppen, ja. Så for at de ikke bliver forbredt, så skal du klippe dem ind. Men jeg synes da sådan set, at det her ser lovende ud. Rådgivningsselskabet Skovdyrkerne hjælper producenterne med pasning og afsætningen af juletræerne. De kan sammen glæde sig over, at der bliver solgt danske juletræer som aldrig før. Juletræsbranchen er jo lige nu i god form. Producenterne har gode vilkår, og som vi kan se her bagved os, så har vi årets høst næsten på plads, og den mangler vi kun at få kørt ud til forbrugerne ude i butikkerne. Det her, det kan du jo ikke se om 3 år. At den har været. De gode år kommer efter en gevaldig nedtur i juletræsbranchen. I slutningen af 1990'erne blev der plantet alt for mange juletræer i Danmark, og mange producenter måtte forlade branchen på grund af dårlige priser. Vi håber ikke, de tider kommer tilbage igen, men det spændende det bliver jo at se, hvordan det går med de nye juletræer her over de næste 10 år, om vi kan fastholde et niveau, der ligner det, vi har i dag. Det tager 8-9 år at dyrke et juletræ. Produktionen er derfor en langsigtet investering. Når man går i gang med sådan noget som det her, så skal man være indstillet på at regne i meget lange horisonter. Og man skal også have et kapitalapparat, fordi udover at det koster penge at plante, så er der jo en tomgangsperiode på 6-7-8 år, inden produktionen den begynder at kaste noget af sig. Og der skal altså investeres på den anden side 100.000 kr. Per hektar i en juletræsproduktion, inden pengene de begynder at rulle den anden vej. Så ruller det til gengæld også stærkt, men det nytter jo ikke noget, hvis man er tvunget til at give op på halvvejen. Juletræer var dog ikke årets sidste høst. Normalt er stort set alle majs- og sukkerroer hentet hjem fra marken i slutningen af oktober. Sådan gik det ikke i år. Da sneen og frosten satte ind i slutningen af november, stod der stadig en del af de vigtige planter rundt om på markerne.
Vi er godt inde i december, og det fryser 9 grader, selvom solen skinner. Alligevel er 2 maskinstationer i gang med at høste majs på en mark ved Spjald i Vestjylland. Maskineriet er indrettet til den sene høst. Ja, men der er jo taget lidt kraftigere metode i brug. Der er kommet bælter på fensnitter, og så har vi så lavet en special kast til frakørselsvognen, som kan køre over det meste. Langt størstedelen af majshøsten er som regel overstået, når vi når efterårsferien. Men i år har store arealer måtte vente. Vejret har drillet i hele vækstsæsonen, og majsen blev i maj sået senere end normalt. Og så har kolberne også været sent moden i år, på grund af manglende varme i forår og sommer. Vi har også haft problem med fører, jo, at det har været meget vådt at køre, på grund af den meget nedbør her i efteråret. Landmænd og maskinstationer har derfor gang på gang kørt fast i den dyngvåde jord med de tungt læssede vogne. Det forsinker arbejdet og efterlader dybe spor i marken. Når majsen har fået frost, er det så den samme kvalitet? Som kolbemajs er det ikke, der er det ikke så slemt, men havde det været hele planten, vi skulle have til silomajs, så er det meget vesten, der tør nu. Så der var ikke så god kvalitet, men kolbemajs bliver forholdsvis fornuftige nu. Når man først høster i december, efter et par ugers frost, er stænglen og bladene ikke noget værd som grovfoder til malkekøerne. Landmanden er derfor kun ude efter at få de modne majskolber hjem på gården. Selvom majsen har en værdi på ca. 10.000 kr. Per hektar, er det dyrt at få den høstet så sent med det specielle maskineri. Bælterne på finsnitterne, bare alene, som man normalvis ikke kører med, de koster ca. 400.000, så det er ikke sådan noget, at alle har, nej.